dag er jeg altså kommet til Jylland, Holstebro og blevet taget i lære, fordi at der bliver sagt, at de der små portioner, vi nakker os igennem over i København, det holder altså ikke herover. Så i dag har jeg fået lov at komme ud med den ægte sheriff, altså OG-madanmelderen, ikke? Chefen selv, ikke? Chefen. Jeg har fået lov at komme på en guided tur igennem, hvordan man rigtig spiser mad. Det skal vi altså ind og prøve. Så lad os så ved. Ja. Jeg skal også den der. Jeg er jo ikke kommet i lære, ikke? Det er den jyske. Bum. Og vi skal også have et eller andet drik til, skal vi ikke? Hvad tænker du? Det bliver en lang dag. Ja. En lille jysk forret. Ja, shush, mand. Vi er gået i gang herovre. Ja, fritter, kætter, pøller, lidt åkander, lidt råløg, lidt ristet løg. Det er altså ikke helt dumt, men også en hisse starter, ikke? Egentlig ikke. Jeg elsker, de er gået københavnersnuden, han får en lille bakke. Sheriffen, han kører altså en voksen størrelse, vil jeg sige. Det er jo til hele familien derhjemme, mand. Nå, lad os se, hvad det kan. Det er jo bare nostalgisk at spise noget her, ikke? Og hygge. Karikætter. Lige præcis. Åkander. Hvad er dit forhold til syltede agurker? Har du til det? Ja, altid. Du skal have syltede agurker i hvert fald på din hotdog. Leverpostej med godt med syltede agurker på, kæft, det er lækkert. Det er sådan en sjælland, den kan jeg høre. Tempoet, vi sætter for dagen herovre, er jo fuldstændig hjernedødt. Vejrtrækningen fucker fuldstændig med mig. Det er bare... Husk at trække vejret mellem biderne, mand. Hvis jeg skal nyde det andet, så kommer jeg jo ikke til at spise mere af det her, jo. Vi hopper bare i. Shit, mand. Hvad gør du så? Sørger du så for, at du vil lige få løbet en tur bagefter, eller hvad er du ude i? Nej. Vi skal jo plads til mere, så er du ikke en slider-menu også? Jo, en lille, det er 3 små burger. Okay. Så... Men jeg troede, du kunne spise. Jamen, jeg er jo dybt imponeret over, at du inhalerede det der. Det er bare en appetitter, det her. Bare en appetitter, det er bare 2,5 kilo fritter og pølser, det er bare lige en appetitter, ikke? Det er jo ingenting. Det er sindssygt, det der. Shit. Jeg kunne høre, at han var på vej, så... Kommer bare! Små burger. Sliders til her, drenge. Så ud. Nej, hvor dejligt. Fritter. Vi har en hvidløgs cheese her. Den ligner lidt lille spejlæg. Ja. Så har vi vores klassiske Diner Special. Og så har vi også New York burger. 3 små burger. Det her det er en lille jysk slider-menu, eller hvad? Ja. Jeg kan se, at du kører igen. Stor frit. Jeg har fået børneversionen, ikke? De kan bare dufte ud, at der sidder en københavner. Ja. Sådan er det. Hvad var det her? Ja, du var den med spejlægget. Spejlægget, yes. Vi kører. Så en shining bid at starte ud i, mand. Jeg tror bare lige, en nipper til den, ikke? Seriøse grove løg, den her, ikke? Det er de ikke kede af. Hvidløgn, der er eddermame også musik i. Og der er no way, der kommer en vampyr og snæver dig senere, fordi du skræmmer alle væk efter den her. Salat, det er jo egentlig også flæbe, de kører salat i, er det ikke? Salat er kun for pussies. Det smager meget godt, men jeg kan godt lide dressing. Det er jeg faktisk ikke bange for, vel? Jeg har inviteret dig ud at spise. Ja, det er og så spiser man op. Og så spiser man op. En lille regel normalt, som I ikke spiller med i Jylland, det er, at man kører jo ikke salat i bunden eller dressing i bunden af bollen. Fordi så alt det saft, det ligger så ned i bunden. Ja, jeg lukker røven og spiser, kan jeg godt høre. Yes. Jeg er så meget fra Vestegn, så jeg vil tænke, du er min stereotyp på en rigtig jyde. Og du beviser bare, at det er du overhovedet ikke. Du er jo lidt en femset prinsesse. Og så kigger man på dig og tænker, du kunne godt være hende, jeg mødte i går aftes.
Hvis du skulle lave mad til dig selv derhjemme, hvad vil du så lave? Min telefon. Hun ringer efter god mad. Det er bare det. Og det er jo kun den første af hovedretten, det her jo. Der er mere. Mere? Den der. Okay, så. Nu er vi sulte efter det første på snacks her. Ja, selvfølgelig. Så kommer der lige sådan en gang hjemmemarineret spare ribs her. Det pumpes til. Undskyld, lidt salat, Dennis. Går det? Ja, ja. Ja, det er jeg ked af. Ja, Ja. det er også. God appetit. Tak. Det her, det kan man faktisk ikke fuck med. Det skulle lækkert nok, faktisk. Det er også svært at gøre galt. Godt fedtet. Snasket. Og så siger de slukker sådan 2 stænger der, ikke? Det er så imponerende. Det er så... Der er stadig plads. En lille dessert, så I ikke går herfra på tom mave. Der er løgringen, der er jalapenos fyldt med cheddarost, der er nuggets, og der er chili cheese. Og så en lille bund af pomfritter, bare så I ikke sulter, drenge. Tak for det. God fornøjelse. Meget lækkert, faktisk. Det er meget sjovt, faktisk, at man får sådan et stort stykke jalapenos i. Den er faktisk udmærket, synes jeg. Er den ikke det? Jo. Det synes jeg også. Det er jo fuldstændig vanvittigt, det cirkus, du har sendt mig, ikke? Du har jo fuldstændig renset butikken. Og jeg har jo bare måttet kapitulere for fuld skralde herover, men det har været en fornøjelse. Tak for det. Tak for det. Diner 34 på Holstebro er altså lige blevet smidt igennem af Dennis. Man kan godt mærke, at man er kommet lidt ud på de jyske kanter, fordi der bliver ikke hygget meget, og det er ikke små petite retter. Jeg vil sige, at jeg bliver alligevel overrasket over den der indbagte jalapenos. Den kunne noget. Men altså også en god hygge jysk standard, men rimelig standard. Min vurdering af Kasper opførsel. Han er jo hyggelig at være sammen med, så han skal i hvert fald have lidt af det, ikke? Han kan i hvert fald starte med at få 2 for en hyggelig menneske. Så får han også 1 for at have spist. Og så må han jo i hvert fald få 3 for det gode smil, han har.